Ah. Jamen, det skal den være. Den var bare ikke nok, den der. Den er bare ikke langt nok ned. Bedre var den ikke det? Var den ikke okay? Den havde været god, den der. Jeg kører mega skævt ind på den, kan jeg mærke. Jeg er faktisk overrasket, at det der ikke er sket oftere. Hold da kæft, mand. Rød? Ja, det er ikke godt. Det plejer du ikke at skate, eller hvad? Ja, det er jo bare random. Er du superstitious, eller hvad? Nej, det er bare gamle, jeg har hørt det, så er det bare, at der er sket i min hjerne. Fra gamle dage, hørte I den derude?